Jeg vil fortælle dig om Adventure.dk's rejse til Bangkok, Khao Sok, Samet og Phi Phi Islands. Den her rejse den varer i 4 uger, og man kan tage afsted fra september til maj måned. Jeg vil selvfølgelig også fortælle lidt om 5 af de fedeste oplevelser på rejsen, og en af dem synes jeg helt sikkert er den sightseeing-tur, der er i Bangkok, hvor man blandt andet ser Grand Palace, som er det her kæmpe store, berømte tempel, fyldt med guldstatuer og flotte spirer, hvor man kan komme ind og se den her buddhistiske kultur, og hvordan de lokale de beder til deres gud. Derudover så er der en tuk-tuk-tur rundt i byen, og så er der også en tur til Chinatown, som er sådan en stor bydel med en masse markeder. Der er også en tur til Phi Phi Islands, hvor man blandt andet skal ud en hel dag på sådan en bådtur. Og her sejler du altså rundt i det blå, smukke vand og gør hold ved nogle forskellige strande, hvor man kan komme ind og bade. Og så er der også nogle forskellige snorklingspots, man gør stop ved undervejs, hvor man kan komme ned i vandet og snorkle og se alle de her smukke fisk og koraller. Derudover så er der også en masse forskellige markeder i Thailand, hvor man har mulighed for at komme for eksempel på natmarkedet og se, hvad det er. Og man kan også komme på alle de her forskellige dagsmarkeder, hvor der blandt andet bliver solgt frisk frugt og mad og generelt en masse forskellige souvenirs, så der er rig mulighed for at få shoppet en hel del. Derudover så er der også en tur til det, der hedder Khao Sok, som er en stor nationalpark. Og Khao Sok er især kendt for sine store klippeformationer, som jeg også kan se på billedet her. Og derudover så kan man også under turen i Khao Sok komme ud og sejle i kajak, hvor man altså kan komme ned i vandet og padle lidt rundt der. Der er også en tur til en ziplinepark, hvor man kan komme op i trækronerne og køre zipline ud over kanten og altså få lidt mere adrenalinsus, hvis man er til det. Det er slet ikke så farligt, som det ser ud. Jeg er selv højdeskræk, og jeg synes, det var virkelig sjovt. Så der kan man altså sagtens være med, hvis man lige har brug for lidt fart og spænding. Under rejsen i Thailand, der bor man lidt forskellige steder på nogle hoteller. På nogle af de her hoteller, der er der sådan nogle lækre swimmingpools, hvor man lige kan køle lidt af i varmen, hvilket er rigtig rart, eftersom det er meget varmt i Thailand. Og ellers så bare slappe af og sole sig ved poolkanten. Du skal vælge den her rejse, hvis du godt kunne tænke dig at opleve de her smukke templer og markeder og få en masse flotte naturoplevelser, som både indebærer de her store klipper, men også de her lækre sandstrande med super lækker blåt vand. Så hvis du er blevet inspireret til at booke rejsen, kan du gå ind og booke allerede nu eller læse mere her på hjemmesiden.